Minister Ole Sohn skylder stadig en god forklaring i sagen om pengeoverførsler fra Moskva til DKP. Det mener oppositionen. At en dansk minister glider af på et spørgsmål om en sum på 5,3 millioner kroner fra en fremmed magt, det er efter min bedste opfattelse uhørt. Sådan siger Søren Pind i dag, selvom Ole Sohn i går brød tavsheden og gik på tv for at give sin version af sagen. Men forklaringen er ikke tilstrækkelig, det mener oppositionen. Jeg har hele tiden sagt, at der kom mange penge fra Moskva via tab og tryk. Det tog jeg afstand fra, da jeg meldte. Jeg brød med DKP for over 20 år siden. Ole Sohn selv er jo inhabil i den her sammenhæng. Han kan ikke redegøre tilfredsstillende for de her ting, og derfor må statsministeren en gang for alle afklare, om en af hendes ministre er bragt i en uheldig situation eller ej, ved at give Folketinget en redegørelse for sagen. Ja, Ole Sohns forklaringer fyldte også meget ved statsministerens ugentlige pressemøde. Helle Thorning-Schmidt blev nærmest bombarderet med spørgsmål af journalisterne. Der er intet, der gør, at jeg ikke skulle have tillid til min erhvervs- og vækstminister. Men på trods af Helle Thorning-Schmidts tillid, ville journalisterne ikke lade emnet ligge, og det førte til spørgsmål, om Ole Sohns fortid blev taget med i overvejelserne, da statsministeren i september forhandlede om den nye regering. Du sad sammen med Willy Søvndal på Crown Plaza og satte ministerholdet. Talte I der om, at Ole Sohns fortid måske kunne blive en belastning for regeringen? Var det overhovedet noget, I talte om? Vi har det sådan med det, der foregik på Crown Plaza. Det bliver på Crown Plaza, så det har jeg ingen kommentar til. Men har du selv tænkt over det, dengang ministerholdet blev sat? Jeg tænkte over mange ting.